I denne video vil jeg vise, hvordan man laver flæsekanten til Aurora sweater eller flæsekanten til Aurora skirt, og jeg tager udgangspunkt i ærmekanten på Aurora sweater. Jeg har lavet indtagninger og strikket nogle omgange glatstrik, og derefter lavet en ribkant. Og der hvor jeg skal samle masker op, er lige der hvor ribkanten starter, så hvor den første omgang med ret og vrang er. Jeg finder et sted at starte og samler en maske op. Normalt vil jeg kun tage den ene, men fordi vi skal have det dobbelte antal, så tager jeg 2 løkker. Så jeg har taget en, og så tager jeg den lige ved siden af. Og så er det 2 løkker i stedet for 1. Og så tager jeg en lige ved siden af her, og derefter 2 igen. Og så kan man se, at jeg har samlet 2 op i hver maske. Og nu er jeg nået til der, hvor der er en vrangmaske. Så tager jeg en her, og en lige ved siden af. Og samler op. Så i stedet for 3 masker har jeg, masker eller løkker, så har jeg 6. Og det gør jeg hele vejen rundt for at fordoble antallet af masker. Nu har jeg samlet det dobbelte antal op. I hver maske har jeg samlet 2 løkker op. Så i stedet for i mit tilfælde at have 42 masker, har jeg 84 masker. Jeg tager en maskemarkør og markerer omgangsstart. Gør klar til at gå ind i masken og har min mohairtråd klar til at strikke. Den første maske jeg laver, strikker jeg ret ved at sætte tråden på. Og strikker den ret. Og det gør jeg hele vejen rundt i alle løkkerne. Strikker ind i masken. Her kan man se, at det ligner lidt et kryds, så jeg skal lige være sikker på, at jeg kun strikker ind i en af løkkerne. Strikker ret. Og så kigger jeg på den her side, hvor jeg stadig har en til, strikker ret. Så er jeg nået til det næste par, strikker en ret. Og kan lige vende den her vej, for at være sikker på, at jeg går ind i en af dem ad gangen. Strikker ret, sørg for at lade den anden være der, og strikker ret. Og det gør jeg hele vejen rundt alle masker. Nu er jeg ved at have strikket ret hele vejen rundt. Jeg strikker lige de sidste masker hen til min omgangsstart. Og nu er jeg nået til udtagninger. Jeg skal strikke 2 masker ret, og så lave en udtagning til højre. Så jeg går ind i den første maske, strikker ret, strikker den næste ret, og så skal jeg samle, i stedet for de store løkker, skal jeg ned og have fat i mohairen. Så jeg går ned imellem maskerne, sætter den denne vej, så jeg kan strikke den foran, og lave en ret udtagning til højre. Så strikker jeg 2 masker ret igen, og går ned imellem og samler mohairtråden op. Jeg bruger lige min anden pind til at rette, og strikker den mod højre. Og det gør jeg hele vejen rundt. Strikker 2 masker og laver en udtagning til højre.